Jo, altså, Peter han er meget mentalt forstyrret. Og det er der jo ikke at sige til, når han har sådan nogle... Alt fordi jeg har det. Et spørgsmål er, om det hedder Alf for damerne, eller Alf og damerne. Peace. Alf og damerne. Alf for alle damerne. Eller bare Knud og hej. Jeg synes, denne guitar har mange flætninger. Den her, ikke også? Ja. Hey, uha. Den er ristet, den virker ikke. Kan jeg sådan en bandhjul? Oh my god. Tjek en pande, mand. Nej, du har ikke guitaren. Det er egentlig hardcore lige der. Det så har han som brin oveni. Det er meget færdigt, fordi han taler telefon. Det ved dig, Peter han telefonerer. Nej, skal lige Peter shot, han kommer ind, så skal vi gå. Jeg kommer op, skal ja, okay, det kan jeg ikke. Skal jeg gøre det? Nej, jeg tror, jeg skal slå sammen, og der er en masse ting. Ja, jeg prøver her. Du kan ikke filme eller over Ja. Det ser ret sjovt udefra, det her. Ja. Er du der? Hvad det? Kan man se den? Det ved jeg aldrig. Dennis jeg har aldrig. Hey, I'm no Superman. Can you have a look? I am... Skal vi se hvad vi filmer? Vi filmer skærmen. Det er derfor den er helt sort. Hey. Skal aldrig mere besøge det hus. Hvor er Mars? Jeg tror, jeg gik ud og skide. Nej, jeg tror, han er nede under sengen. Det er okay. Hvor må han have gemt sig? I sin flagstang. Super grimme hår. Yes. Ja, my god. Hey, skal vi se den?